Og vi siger tak til Jan Møller Christensen på Hesselhøjs Donkey Boy. En meget imponerende, dejlig hest her. Travn, vældig elastisk, gode øgninger og afkortninger. Det eneste vi har at kommentere lidt, at indimellem så kommer hovedet lidt på sned, og han bliver lidt høj i nakken med 9,5. Skridten i dag er outstanding. Der tænker man, hvad kan vi ønske os mere? Det kunne vi så ikke finde noget overhovedet. Specielt den fri skridt er helt exceptionelt flot. Og man kan se, Jan samler ham mellem pirouetterne og beholder den klare takt, så det er et tital her. Galoppen er stor og rummelighed i god balance med op- og bakketendens, og han viser villighed til samling. Chancemangerne er rene, måske knap helt lige, men det er jo i småtændingsafdelingen med 9,5. Ridelighed, han viser stor lydighed og accepterer din hjælp, men indimellem kommer hovedet momentvis på sned i sidebevægelser og volde. Der var to spor på et anspring, og indimellem for mig en uro fortil til os i dag, 8,8. Men alt i alt en utrolig charmerende hest med stor kapacitet, 9,5. Tak til jer.